Bolivias højland strækker sig så langt øjet rækker. I det barske og isolerede terræn lever Quechua-indianerne. En af de oprindelige befolkningsgrupper, der har boet i Andesbjergene igennem tusindvis af år. De fleste Quechua-indianere er afskåret fra den øvrige del af det bolivianske samfund, blandt andet på grund af dårlig infrastruktur og manglende rettigheder. Derfor har størstedelen også en meget lille tilknytning til Bolivias officielle sundhedsvæsen, og der er udbredt fattigdom og helbredsproblemer blandt befolkningsgruppen. Siden 2001 har den danske udviklingsorganisation IMCC Uland haft et projekt i Chuquisaca-regionen i det sydlige Bolivia. Det overordnede mål er at forbedre den generelle sundhedstilstand blandt Quechua-indianerne. IMCC's rolle er at styrke dialogen mellem civilsamfundet og sundhedssystemet, så landbefolkningen kan få hjælp til at opfylde deres basale sundhedsbehov. Projektet er Danida-finansieret og ledes på skift af danske frivillige, som er i Bolivia i 14 måneder. De frivillige bor i byen San Lucas, hvorfra de administrerer forskellige aktiviteter og varetager kontakten til samarbejdspartnere og ansatte. IMCC har et kontor på det lokale hospital i San Lucas, der er deres base i det daglige arbejde. Helt overordnet er vores mål at forbedre sundheden i San Lucas Kommune, og det er sådan et højt flyvende formål, men vi håber da på, at vi efter 5 år vil nå det her mål, bare en lille smule. Bolivia er det fattigste land her i Sydamerika, og Chuquisaca-regionen, som vi er i lige nu, er det fattigste region i Bolivia, og derfor det fattigste område i hele Sydamerika. Vores målgruppe er dem, der bor derude. Det er landbefolkningen primært. Det er ikke dem, der bor inde i byerne. På forskellige måder. Det er både skoleeleverne, og det er de traditionelle behandlere, de traditionelle behandlers patienter, skoleelevernes forældre, skolelærerne og sådan noget. Så det dækker jo egentlig et ret stort område. Det dækker stort set alle derude. På grund af befolkningens afskærmede levevis er traditionelle behandlere ofte den eneste mulighed for behandling, når der opstår sygdomme. For eksempel på grund af fejlernæring, fødselskomplikationer eller akutte skader. En af hovedaktiviteterne i projektet er at bygge bro mellem de traditionelle behandlere og Bolivias officielle sundhedsvæsen. Det gør IMCC blandt andet ved at afholde en række workshops, hvor læger uddannet i biomedicin møder og underviser de traditionelle behandlere i blandt andet anatomi og basal sygdomslære. De to verdener har vidt forskellige opfattelser og tilgange til sundhed, og de har begge ressourcer og begrænsninger i forhold til Quechua-indianerne. De traditionelle behandlere er en vigtig ressource. Både fordi de har en stor erfaring i behandling med urtemedicin, men også fordi de rent fysisk befinder sig i tæt afstand til landbefolkningen, som har en stor tillid til dem. Men deres medicin- og behandlingsevner har begrænsninger, når det drejer sig om alvorlige livstruende sygdomme. Derfor er det vigtigt, at de traditionelle behandlere lærer, hvornår de skal sende en patient videre til et hospital eller en sundhedspost. La fortaleza en ellos es de que conocen más de cerca al enfermo y es más fácil para ellos tratar. Pero la debilidad de ellos es que muchas veces la capacidad resolutiva no es muy alta de ellos. Pacientes que tienen problemas muy serios que requieren de una atención en hospitales de tercer nivel, lastimosamente ellos quieren solucionar, pero todavía es un problema que ellos tienen que entender de que también tiene sus limitaciones la medicina tradicional. ¿Tenemos grasa o no tenemos grasa? Entonces, primero piel, después grasa, después ¿qué más echará? Carne. I modsætning til læger, der bygger deres behandlinger på videnskab, spiller sjælen og ånden en langt større rolle for de traditionelle behandlere. Alma y espíritu, Nico. Hay veces mancharisca
runakan. Entonces chay pata chay sinkiri yatiri. Entonces chay trabaja con si mancharis kan chay ñoqaykuq piqa hampikun digamos sus julitos inciensos tukim invitanapas chay ánimo chay almas espíritu digamos o demonio que mancharikson espíritu khichun mismo. Ajina entonces chay paqa ña chay hampiriqa yachanan yatian imaynata invitananta chay sagra espiritum, ¿no? Entonces chay paqa suyusta tukim kukasinka imatachos pay valoran chay De traditionelle behandlere og den moderne lægevidenskab har mange modsætninger, og det kan være en udfordring at få de to verdener til at mødes. Men projektets mål er, at de får en større forståelse for hinanden og en gensidig respekt gennem dialog og udveksling af viden. Antes no había cocinas, no había hospitales, todo era cereales. En anden af projektets hovedaktiviteter er undervisning af landsbyernes skolelærere. Temaerne for undervisningen kan for eksempel være ernæring og tandhygiejne, som det er tilfældet på denne workshop. Undervisningen er både teoretisk med fokus på for eksempel tændernes opbygning eller vitaminer og mineraler i fødevarer. Men skolelærerne får også rent praktisk lært, hvordan de selv kan lave undervisningsmateriale, eller hvordan man børster tænder og bruger tandtråd. Envuelva lo más, si no, profe, tiene que saber este traito, ¿no? Eso, porque si está así, entonces. ¿No es cierto? Va a estar ahí. Ahí no, ahí, manejamos con el pulgar ahí. De manera suave, introducimos de manera suave. Ideen med aktiviteten er, at lærerne skal videreformidle deres viden til eleverne, og på den måde forbedre sundhedstilstanden i lokalbefolkningen. Undervisningen er ikke altid helt nem, særligt ikke for dem, der aldrig har brugt en tandbørste før. Men nogle tager måske vanen og den nye viden til sig. Sí, como si estuvieran sonriendo, así. El objetivo, digamos, de la institución ahora de IMCC al lanzar este proyecto es, digamos, de ir a hacer salud preventiva. Lo que queremos es enseñar a los profesores y a los niños cómo lavarse los dientes. ¿Para qué? Para que ellos se les haga un hábito y eso no cause las enfermedades de las caries, ¿no es cierto? En nutrición. Estamos enseñando, dando a conocer la importancia de los alimentos, de los grupos de alimentos, de qué cosas debemos consumir. ¿Para qué? Para evitar la desnutrición, para mejorar nuestra alimentación. IMCC Uland i Bolivia har også en række andre aktiviteter. Et af de nye initiativer er sundhedsbrigader, som tager ud til fjerntliggende landsbyer for at undersøge befolkningens sundhedssituation, udbrede en viden om kommunens sundhedsposter, samt hjælpe med at skabe en forståelse for, at hvide kitler og hospitaler ikke er farlige, men nødvendige. Derudover støtter IMCC blandt andre grupper, der kæmper for kvinders rettigheder, arrangerer sundhedsfestivaler og uddeler HF-legater til unge, der ikke har råd til at tage en uddannelse. IMCC-projektet i Chuquisaca fortsætter indtil 2016. Men et af organisationens håb og mål er, at projektets aktiviteter kan leve videre af sig selv gennem et engagement for offentlige myndigheder, civilsamfund og lokale kræfter. Vi prøver på at hele tiden at integrere forskellige parter i vores aktiviteter, sådan så de på et eller andet tidspunkt kan overtage det. Vi har meget samarbejde med Rådhuset, fordi det der pengene er i forbindelse med nogle forskellige aktiviteter, især sådan noget som interkulturel sundhed, hvor de efterhånden overtager lidt mere af det økonomiske, sådan så de forhåbentlig til sidst overtager det hele og kan føre det videre i livet, efter vi er taget afsted. Så har vi nogle samarbejdspartnere med nogle civilsamfundsorganisationer, La Central, som det hedder, som er den stærkeste organisation her i kommunen, som skal overtage brigaderne og skal føre dem videre. Så det handler meget om at finde nogle samarbejdspartnere, som overtager lidt mere efterhånden, og til sidst overtager det hele, så de kan køre det videre, når vi er væk.